cucine, Doamna la steptore, scuza mea, ai citit adesi, hai che dame tua, murai che vende conmigo, citita, a donde vi voglio, Marina. Mi sono innamorato di Marina, una ragazza mora ma carina, ma lei non può sapere del mio amore, cosa farò con chi sta il cuore. Mi sono innamorato di Marina, una ragazza mora ma carina, ma lei non può sapere del mio amore. Marina, buon vacanze da Spagna, ti voglio quasi un preso sposar. Marina, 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 oh mia bella mora, non mi lasciare, non mi devi rovinare. Oh no, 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 no. Thank you.
Nein, der Helfer! Thank you.
Vi skal fortælle lidt om det her værtshus, ikke? Så får vi med til mig. Hvis du har det bare, så giv mig din mose. Med det her. Thank you.
går ud og finder toilet på det samme. Du, vi går ud og simpelthen finder noget. Det her, hva'? Skal vi ned i undergrunden under Paris? Det bliver ved med at gå ned. Hvor mange? 100 meter ned eller sådan noget? Hvor langt? Så nu begynder vi at bevæge sig ind, os ind i de mørke... Ja. Der er en lang gang. Så finder vi aldrig ud igen. Ej, jeg har set, hvor langt der er. Kan du se nogen døde, min hoved? Nej. Jeg har ikke særlig højt til loftet, hva'? Tør du ikke gå foran? Ej, nu må der snart komme nogen døde, min hoved. Der må ikke komme nogen. De bliver bare levende. Så hvor langt skal man gå? Nu er vi gået meget langt. Nu er vi gået 5 minutter allerede. Ej, har vi? Ja. Vi kommer aldrig ud. Nu bliver vi ved med at gå i flere kilometer. Hold mig i hånden her. Hvad skal vi? 1782. Det er mange år siden. Knogler.
Jane. Det er alt det her knogler. Prøv lige at holde filmen lidt. Så skifter jeg lige batterien. Monsieur, s'il vous plaît, vous prenez vos photos sans flash, merci. Et tu fais d'un flash, une picture, ça va être trop bien, non? Je ne sais que... Ah. Er det bedre, der kommer lys? Ja. Kom her med den. Sådan der? Kom med den. Ej, der er dødninghoved lige her. Her. Se, de har lavet et kors. Far. Far. Kom lige. Det er mange døde, hva'? Ja. 6 millioner. Vi er bare ved, hva'? Behøver jeg at filme det hele? Ej. Men vi skal lige have den der. Jeg tror, man skal også arbejde ned. Det er også, at der er Hvor lang tid var det her? Det ved jeg ikke. Timer? To timer? Nej. Jeg ved det ikke. Du lægger musik ind på det her, ikke? Ja. Så skal det være sådan... Helt spændende. Det var det.